Det blev tid til endnu en omgang radioklaverance her på Radio Limfjord lørdag formiddag. Lisbeth Strange fra Klinik Englevingen, hun er i studiet. Hej Lisbeth. Hej Leon. Vi skal i dag ind i et univers, vi kun lige har berørt ganske kort i nogle af de tidligere programmer, nemlig det her dødsrige, som vi jo kun kommer i én gang, alt afhængig af, hvad vi tror på. Og så lige bortset fra dig, som du kan næsten vade frem og tilbage, når døren den står åben, eller hvordan? Ej, jeg vil sige, det er de døde, der kommer til mig, der. Altså, jeg har kun, som jeg har fortalt tidligere, kun lige trådt over tærskelen, når jeg ligesom hjælper en ånd eller en sjæl videre, ikke også? Altså, men du har dog været tættere på, end jeg har, trods alt, fornemmer jeg lidt. Ja. Det behøver ikke at være så voldsomt, som det måske lyder, det der med at behandle dødsriget som emne her. Du tilbyder jo også via din Klinik Englevingen afdøde kontakt. Får du mange henvendelser i forhold til det der med kontakt til døde? Nej, altså, de kommer, og så har de det måske med i lommen, ikke også, at de vil da dybest set gerne have en lille kontakt, ikke også, men den afdøde kommer som regel af sig selv først, ikke også, altså, det er min oplevelse. Vi skal tale en lille smule om det her hen over den næste lille times tid, og så er der jo mulighed for at stille spørgsmål til vores husklaverant her, der kan man gøre via radiolimfjord.dk. Radioklaverance en lørdag formiddag på Radio Limfjord med undertegnet Leon Sørensen og klaverant Lisbeth Strange i studiet. Lisbeth, vi rundede det lige før præsenteret, hvad vi skulle tale om i dag. Vi skal runde det der med dødsriget og det faktum, at du om ikke så kan skabe kontakt til døde, så være kontaktbar for de døde. Er der nogen, der overhovedet spørger ind til deres egen død? Nej. Det har jeg aldrig oplevet. Synes også, det er lidt skræmmende. Man kan faktisk i hypnose opleve det. Hvis man laver en rekreation, hedder det, hvor man går tilbage og finder ud af, hvad man har levet som før. Så det handler om sådan det evige liv, forstået på den måde, at man genopstår, når man så først er borte i det ene liv, så genopstår man på en anden måde. Ja. Så kan man simpelthen gå tilbage og få det vist for det indre øje, eller hvordan, hvis man er åben for det? Ja, altså, nogen mærker det, og nogen ser billeder, ikke? Altså, jeg kan både mærke og se det. Jeg har prøvet det et par gange. Ved dig selv? Ikke mig. Jeg har haft en guide til at føre mig som... Men du har set din egen død, så? Ja, det har jeg. Og det virker du afklaret med? Ja, at man kan jo ikke ændre det stort på det, måske? Jeg har det fint, og den der fornemmelse af, at man pludselig ser det hele for oven. Ja. Den er, som mange har beskrevet, den er meget rigtig. Altså. Ikke døden i det her liv, det har jo været et tidligere liv. Nå, så man kan få at vide, hvad man er død af tidligere. Ja. Har du nogensinde været sådan en romersk kejserinde eller et eller andet? Nej, jeg har altid været kedelig. Altid været kedelig, Lisbeth fra det nordvestlige Jylland. Meget enkelt og meget... Jeg har haft nogle skvat af nogle mænd, altså det vil jeg sige. Nå, det tror jeg kan passe på mange kvinder ved. I har ikke sådan en klub alle sammen, der siger, at alle mænd er skvattet, og så hænger sammen på det. Jeg synes faktisk, jeg er meget heldig i det her liv, men det har jeg ikke altid været, altså. Og det er godt. Det kunne godt være, at man skulle tage sådan en tur tilbage på den måde, og så se, hvad har man været før. Kan du lynhurtigt fortælle mig noget om, hvad jeg har været for en fyr før, hvis jeg overhovedet har været en fyr? Har jeg været en bille? Ja, dybest set, så siger Martinus jo alle sammen, at vi har været et eller andet dyr før. Vi har også været en sten, fordi vi har alle sammen været lyksaligheder, og det siger Martinus jo, som er en filosof, der har levet i 60'erne og døde i 70'erne, så... vi kunne komme ind på en meget, meget lang snak her om, hvad for et liv jeg har ført tidligere, og hvem hvad der har gjort mig til den, jeg er i dag, hvis det har nogen påvirkning. Lad os lige vende tilbage til det egentlig skulle handle om, nemlig det her med døden og dødsriget som sådan. Kan du prøve at sætte et par ord på dødsriget? Altså hvis en dreng på 4 år kommer og spørger dig, Lisbeth, hvordan ser dødsriget ud? Hvad er det for noget? Dødsriget for mig er jo dybest set en overgang fra det her liv, hvor man så lægger en kappe, ikke også, altså, som er vores krop, og går over i et univers, hvor, for mig er det den der oplevelse af at komme i en skøn have, altså med blomster. Du må gerne kalde det Edens have, det må du selv om. Det er en have, hvor der er stille og roligt, og fuglene synger, og det er skønt vejr hver eneste gang, man kommer der. Jeg har nogle gange mødt, for eksempel, da min egen far døde, der mødte jeg ham der, fordi at nogle gange så kan man jo blive så optaget af for eksempel min mors reaktion på, at min far han døde. Den tænker jeg, jamen den tog jeg mig mere af, end jeg tog af og fik sagt farvel til ham. Så det var nødt til at gøre efterfølgende. Men den mulighed har du så haft. Det er jo ikke alle, der sådan lige kan gøre det, men det er jo fint at gøre det på den måde. Dybest set så vil jeg sige, det kan alle, fordi alle kan forestille sig, at man mødes for eksempel. I mit tilfælde, så valgte jeg at gøre det på den måde. Jeg synes, det er ret simpelt. Altså simpelthen sidde og
lukke øjnene og forestille mig, at jeg ser den her have, og så ligesom, laver et stakit, hvor han er på den ene side, og jeg er på den anden, ikke også? Og så mødes vi der, og jeg vil våge den påstand, at alle snakker med deres afdøde på et eller andet tidspunkt. Snakker med eller snakker til? Snakker til. Det er ikke sikkert, de hører, hvad de siger. Altså, jeg har oplevet det på meget, meget nært personligt hold for ganske nylig, da min morfar efter et kort tid sygdom døde på en meget, meget fin og smuk og hurtig, smertefri måde, som det nu kunne lade sig gøre. Og jeg flindrede til Sydfyn, hvor jeg er fra, Svendborg, og var inde i kapellet for at sige farvel til min morfar. Det er egentlig en meget, meget fin oplevelse, men jeg talte jo også til ham og sagde, hvad så, morfar, din gamle idiot, hvorfor skulle du smutte allerede nu-agtigt? Ja. Hvor jeg også sådan, fornemmede, at han så bare tænkte, det skal du ikke bestemme. Altså, nu er jeg smuttet. Hej. Tror du, jeg har haft kontakt med min morfar der, eller er det noget, der bilder mig ind? Jeg tror, at den der fornemmelse, du har haft, at han var der, og sikkert har sagt, kan du nu opføre dig ordentligt, ikke også? Altså, fordi jeg oplever tit, at den afdøde er med til den begravelse, jeg også er til, fordi han skal, eller hun skal selvfølgelig se, hvor mange der kommer. Og det er også den forestilling, vi gerne vil have, ikke? Og den have, du beskriver, det ser jo smuk og dejlig og idyllisk ud. Men er den abstrakt forstået på den måde, at hvis jeg går ned i Bjergby Centrum og ned på gaden og spørger en anden, hvordan dødsriget ser ud, så kunne han eller hun fortælle om et helt andet dødsrig? Ja, og jeg vil jo også sige, at jeg er måske sådan indrettet efterhånden med alle de mennesker, jeg har mødt igennem mit liv, hvor jeg vil sige, jamen altså, jeg tror ikke, at der er et helvede, fordi jeg tror, at den lidelse, vi går igennem her på jorden, det er det helvede, som Bibelen beskriver. Og nu kan jeg jo så få en røvfuld for det. Det er muligt. Fordi at jeg tror jo, at kun at der er én kraft, og det er kærlighedens kraft. Om han hedder Gud, eller Buddha, eller Muhammed, eller hvad han hedder, det er sådan set. Det er ikke det, der er vigtigt. Det er den der kærlighedsenergi, som jeg mener. Det er ikke så meget den her. Jeg forstår, hvor du vil hen. Sådan har jeg ikke, eller sådan tænker jeg ikke på livet og tilværelsen. Jeg tænker netop, at det her, det er noget af det ypperste, og når man så dør og kommer enten op eller ned, himmel eller helvede, så bliver det ypperste. Jeg ser det som sådan en todelt dødsrig, hvor de gode og de onde ligesom bliver skilt. Men jeg tænker også, og det kan jeg ikke helt forestille mig, at det her dødsrig, det må være uendeligt stort. Der er jo trods alt mange mennesker, der er døde op gennem verdenshistorien. Ikke? Jeg tænker, der må være gigantisk, hvis der også skal være fred og ro og idyllisk og plads til at bevæge sig og sådan nogle ting. Eller hvordan hvor bliver alle de døde af? For det første har vi jo ikke kroppen med os, så vi er jo bare en energiform. Det er de døde, jeg møder, når folk de har uro i deres hus, eller... Det er også en energiform, jeg møder. Det er jo ikke et menneske på den måde. Det er måske en skygge, det er måske det, man opfatter det som. Og nogle gange, så kan man godt beskrive den skygge. Det har jeg også før gjort. Det er ikke et menneske af kød og blod. Altså, det kan godt være, at det ser sådan ud, men for mig er det nu altså meget mere gennemsigtigt. Ikke også, altså. Men det giver meget god mening. Det er måske også det. Det er måske egentlig også det, som jeg tror, når jeg ikke kan forstå, hvad der foregår. Nej, og jeg har ikke svaret på, hvordan det er det. Altså, det eneste, jeg kan sige, det er, at det, vi gennemlever her på jorden, det har en kær veninde engang fortalt mig, at hun havde været ved en klaverant, og der var hendes veninde, der var afgået ved døden. Hun havde sagt, det her det er guld, det her det er guld. Ja. Hvor det vi dybest set er i, altså uanset hvor godt det er, så bliver det aldrig mere end sølv. Fordi altså, at der venter noget bedre der på venter den anden side. Noget bedre på den anden side, men derfor skal man jo ikke søge det, altså på den måde. Det vil jeg lige sætte 2 streger under sådan en lørdag formiddag. Jeg skal ikke opfordre Pokémon-jæger til at springe ud fra brugerne, fordi de ser en Pokémon ned i vandet, fordi at der så venter en endnu større Pokémon på den anden side. Jeg forstår, hvor du vil. Lige for et øjeblik, Lisbeth, så skal vi tale lidt om det der med, hvordan at du skaber en kontakt til dødsriget og de døde. Jeg håber også, du vil fortælle lidt om den første gang, at du havde sådan en kontakt. Det gør vi lige om et øjeblik. Det er radioklaverance-tid denne lørdag formiddag på Radio Limfjord, som sædvanlig i studiet. Der er Lisbeth Strange fra Klinik Englevingen. Og Lisbeth, når man klikker lidt rundt på din hjemmeside, så kan man også se, at du også evner at skabe kontakt til døde mennesker. Dog uden at give nogen garantier, fordi, som du også selv sagde før, det er ofte de døde, der kontakter dig, hvor du ligesom siger, så er kontaktbutikken åben, nu kan I komme og sige ja her, ikke? Hvilke forudsætninger er der for at skabe en afdøde kontakt, bortset fra det åbenlyse faktum, at vedkommende skal være død? Tillid. Det vil jeg sige, det er det største ord. Det er, at hvis jeg ikke tror på, at jeg kan skabe det, eller har tillid til, at jeg kan skabe det forum, hvor den afdøde føler sig tryg i at komme igennem, så kommer det ikke. Og hvad gør man så? Så siger man... Jamen jeg plejer jo gerne at sige, hvis
det er så frem i fald, jeg har ikke været udsat for, at der ikke er kommet noget igennem. Det er ikke sikkert, det er vedkommende, men så er der måske kommet en substitut, eller hvad vi skal kalde det, men også en erstatning, som også er familierelateret og dybest set kan fortælle, hvad den anden har gang i siden at... Og måske også fortælle, hvorfor vedkommende ikke har lyst til at blive kontaktet, hvilket vel også kan give afklaring for den, der gerne vil skabe kontakt, tænker jeg. Kan du huske den første gang, at det lykkedes, hvor du formentlig sad med en følelse af, hvad pokker skete der lige her? Jeg har en veninde, og hun ringede til mig, fordi hun mistede en meget nær ven, og synes, at den der tomhed, den var ikke til at bære, at hun ikke havde fået sagt ordentligt farvel til ham. Det er jo der, man står, hvis det er, at man for eksempel ikke når frem, eller sådan nogle ting. Også. Jamen, så ringede hun til mig og spurgte, om jeg troede, jeg kunne lave det over telefonen, og så tænkte jeg, jamen, jeg sagde til hende, det kan vi prøve, og så må vi se, hvad der sker. Vi fik kontakt, og han kom igennem, og det var, jeg tror, jeg tuder lige så meget som den der igennem bagefter, fordi det er et eller andet sted, så er det så stort, ikke også, at man tænker, at få lov til at være den, der er et budbringer. Selvfølgelig starter jeg med at fortælle nogle ting om vedkommende, fordi man skal jo også, ligesom den, der sidder og gerne vil have den døde igennem, ikke også, skal jo også, eller... Du vil have en eller anden form for garanti, en tryghed ved, at det er vedkommende, man taler med. Ikke? At det er vedkommende, ikke også? Altså. Men fungerer du som et medie, som man så i film fra 80'erne, hvor den afdøde går ind i din krop og taler med en underlig stemme, eller hvordan fungerer det? Nej, men jeg har samtidig oplevet, at der er kommet noget ud af, eller jeg har skulle sige noget til folk, som jeg dybest set ikke har en... Jeg kan ikke forholde mig til det, men jeg kan se på folk, så snart jeg siger det. Der er bare connection der. Ikke? Og der er noget, der stemmer overens. Ja, det har jeg også oplevet, når jeg har været ude og rense hus. At den besked, der ligger der, den behøver ikke at sige mig noget, men den siger vedkommende i huset, eller kontakten. Den der er noget genkendeligt der. Ja. Hvis der er nogen derude, der har spørgsmål til Lisbeth Strange her fra Klinik Engleving, måske i forhold til døden, måske noget andet mellem himmel og jord, som du også kan svare på, så det er altså bare om at lægge vejen forbi radiolimpjord.dk, altså stille sit spørgsmål derinde. Og så løftede du lige fingeren, Lisbeth. Hvad vil du sige? Jeg vil nok sige, altså det at lave afdøde kontakt her igennem radioen, det vil nok være... nej. Og spænde buen. Det kunne godt være, at vi lige skulle sætte det på stregen. Det gør vi ikke som sådan, men det kunne være, at man havde spørgsmål om arbejdsliv eller kærlighed, eller alt det andet, vi har berørt tidligere, og så kan man jo hyre dig til en session, hvis man har lyst til. Ja, for det andet, det kræver altså nærvær af vedkommende. Og måske også lidt voldsomt at sende afdøde kontakter ud til hele Nordvestjylland via radionettet. Jeg vil også sige, at det bliver for følelsesmæssigt, ikke også? Altså, jo. Vi skal lige om et øjeblik tilbage fra dødsriget, ikke vi som sådan har været der, men vi skal tilbage til den virkelige verden og se lidt ud i fremtiden, for vi skal have trukket et af de her budskaber fra englene, som du altid er med. Det glæder mig som altid meget til. Det gør vi om et øjeblik. Vi er ved at være færdige med radioklaverjance for i dag, hvor vi jo ikke som sådan har besvaret på lytterspørgsmål, Lisbeth, men måske lidt alligevel, for vi har fået svar på en masse spørgsmål i forhold til døden og dødsriget og kontakt til døde mennesker og sådan nogle ting. Nu skal vi altså se lidt fremad, hvordan at vi får det bedst mulige ud af dagen i forhold til de her budskaber fra englene, som du har med. Du var lige ved at være væk der et øjeblik. Hvad så du? Jamen, jeg sad bare lige og tænkte på dem, man selv har sagt farvel til i tidernes morgen. Altså, jeg vil jo skynde mig lidt at sige, jeg mærker tit min far omkring mig. Især hvis jeg er ked af det, eller hvis det er, at jeg går og tumler med noget, som jeg ikke helt forstår, så kommer han tit og siger... Man finder lidt trøst og tryghed der. Ja, og så vil jeg sige, altså, man skal ikke dyrke det her, altså, man skal ikke dyrke de døde. Altså, jeg vil sige, vi skal dyrke de levende, det er vigtigst af alt her på jorden. Så lader vi dem hvile i fred for nu, i hvert fald. Så kan vi ringe og forstyrre dem. Det senere skulle der være behov for det. Foran mig, der ligger alle de her budskaber fra englene i form af kort, der godt kunne ligne noget tarotkort eller noget i den stil. Det er råd på vejen, som jeg får med, fordi det er nu mig, der trækker, som altid, så pådutter vi det til alle, der er med her til formiddag. Følg din indre vejleder, står der på kortet. Hvad betyder det? Vi har jo sådan tit og ofte en indre stemme, der kører. Nogle gange så fortæller den jo især alt det, vi ikke skal. Men jeg vil sige, indre vejleden, det er måske også at følge sit hjerte, sin mavefornemmelse. Eller... Intuitioner og den slags. Ja. Altså, at man gør den første tanke, man kommer i tanke om. Altså, hvis man nu sidder eller står og vasker op om aftenen, eller rydder op efter aftensmad, så kunne det jo være, at man kom til at tænke på, at jeg skal ringe til min gamle mor.
jeg kunne også lige køre ned til hende, eller sådan nogle ting. Så vil jeg sige, det vigtigste, man ringer. Fordi det var den første indskydelse. Eller som mig, der ikke er så god til at finde rundt, hvis jeg ikke slår min indre GPS til, eller i hvert fald slår GPS'en til. Hvis jeg ikke følger min indskydelse, så er det sikkert, hvis så kører jeg forkert, altså. Så det skal man gøre. Følg den første indskydelse og få det gjort. Altid vigtig. Må det være, så vil jeg følge min mavefornemmelse nu og skyde gang i et stykke musik. Og så sige tak for i dag, Lisbeth. Ja, selv tak. En fornøjelse. Vi tales videre med nu.